Hallo alle sammen, og velkommen tilbage til vores FC København Karriere episode nummer 15. I vores næste kamp skal vi altså spille pokalfinalen, og det er altså Carlos Segers sidste sæson, fordi han stopper efter den her sæson. Derfor har han spurgt, om han ikke kan få lov til at spille næste kamp, og selvfølgelig skal vores tidligere anfører spille den her pokalfinale, som kan risikere at være hans aller sidste kamp. Og hermed så er vi altså klar til vores pokalfinale imod OB. Vi har spillet mange kampe for at nå hertil. Assistenttræneren har klaret meget, men nu er det altså vores tur. Som I kan se, vi har slået OB ud, vi har slået AGF ud. OB de har slået Horsens ud, og de har slået FC Nordsjælland ud. Så det her det kan godt gå ind og blive en meget, meget svær finale for os. Og som sagt, så har vi altså Carlos Seger med, så det her det kan være en sidste kamp. Der er spillet en halv time. Rasmus Falk har bolden, ligger til Mohamed Darami, ligger til Rasmus Christensen, som skyder fra og skyder over mål desværre. Det var ellers en udmærket chance, men han får slet ikke holdt ned. Den får alt for meget. Og så, den rydder flere meter over overliggeren desværre. Det er lige ved at være halvleg. Jakob Bro Larsen ligger bolden ind til Andreas Cornelius, som... Ja, er det Cornelius, der rammer bolden? Jeg er faktisk i tvivl her. Der kommer flot indlæg ind. Ja, det er Cornelius, som rammer den. Og endnu en gang, så skyder vi bolden langt, langt op over målet. Spiller 50 minutter. Jakob Bro Larsen har bolden ude på venstre kanten. Han løber straks direkte ned mod, skal han udfordre, han tager en lille træk ind, ligger han til Jonas Vind. Jonas Vind skyder fra, det bliver lige præcis reddet. Sikker på, at vi skal være foran her. Der er spillet ca. 66 minutter, og vi foretager altså en udskiftning. Ud går Andreas Cornelius, og ind kommer Mikkel Kaufmann. Mikkel Kaufmann, som har fungeret som supersop i denne sæson, og scoret mange mål på den her måde. Der er cirka et kvarter tilbage, Jonas Vind har bolden, ligger han til Carlos Seger, ligger han videre til Mikkel Kaufmann, Mikkel Kaufmann tager med, og så skyder han med venstrebenet, og han scorer til 1-0 i pokalfinalen mod OB. Fantastisk mål, og det fede ved det her, det er, at det er Carlos Seger, som ligger bolden til Mikkel Kaufmann, hans muligvis sidste kamp, og så ligger han til unge Mikkel Kaufmann, som gør det, han har været bedst i hele denne sæson, kommer ind i de døende minutter nærmest, og så scorer han. Fantastisk. Lidt langt træk af det første brøring, men han tager stensikker og sparker ind med venstrebenet. Og det her kan man altså ikke blive træt af at kigge på. Smadrer den bare ind, lige ved siden af målmanden. Ude i højre siden, ikke helt ude, men har kraft nok til, at målmanden ikke kan nå at reagere på den. Og så FCK foran 1-0. Og med kun 1 minut tilbage, Carlos Seger har bolden, ligger op til Jonas Vind. Jonas Vind holder bolden, ligger til Mikkel Kaufmann. Kaufmann holder bolden, løber ned mod mål. Skal det være sidste mulighed for FCK? Har man det her? Mikkel Kaufmann kommer til træk, gerne skyder og bliver blokeret første omgang. Bliver tilbage. Der er Troels Kløvs, Sabi. Liden takling. Og FC København, der bliver flot af. FC København har vundet pokalen 1-0 over OB i en meget, meget vigtig finale. Og det er det smukt. Prøv at se Rasmus Falk, han er helt nede på knæ lige nu. Og han ved lige så godt som os, hvad det her betyder. For en sæson, der ikke har været særlig dygtig indtil videre, så har vi altså lige nu vundet en enkelt pokal. Og det er så vigtigt for os. Og her er han, Carlos Seger. Manden, som stopper sin karriere lige i dag. Det har det altså været hans kamp. Nummer 10 på ryggen og arm. Hvad hedder det? Anførbindet på armen. Det kan ikke blive mere smukt. Og så er det nu. Spillerne skal op på podiet for at få deres medaljer og få pokalen. Nemlig DBU-pokalen. Det kan blive et smukt syn, det her. Joachim Andersen er klar til at tage sin medalje. Det samme gør gældende for Rasmus Christensen. Og det sidste mand, der kommer op, det er selvfølgelig ingen andre end Carlos Seger. Og det er også manden, som skal løfte pokalen. Han tager nu i hænderne. Gør klar til at løfte pokalen for sidste gang. Og der er den oppe i luften. FC København har vundet pokalen. Jeg kan ikke sige det flere gange. FC København er vinder. Og det er så fantastisk at se Carlos Seger slutte sin karriere på den her måde her. Der er ikke noget andet at sige. Men nu har vi vundet pokalen. Så har vi altså stadig et fokus, vi skal, og det er tilbage på Superligaen. Og i Superligaen er der lige nu 3 kampe tilbage. Og der er 5 point op til FC Midtjylland. Men det der er spændende her, det er at vi skal møde FC Midtjylland i dagens kamp. Så vi har faktisk mulighed for at hente nogle point her. Og så kunne være 2 point for FC Midtjylland. Så lad os se hvordan det kommer til at gå. Og som sagt, vi er klar til at spille imod FC Midtjylland. Vi skal lige spille i parken, så vi har fansene med os. Men det her, det bliver en meget, meget vigtig kamp. Måske den vigtigste, vi kan nå lige nu, ud over sidste pokalkamp. Så vi krydser fingre for de 3 point. Det vil være vigtigt. Kampen er kun lige startet. Rasmus Falk har bolden, ligger til Mohamed Darami. Ligger den videre til Mikkel Kaufmann. Mikkel Kaufmann ligger til Jonas Vind. Jonas Vind ligger den videre frem mod Mikkel Kaufmann. Mikkel Kaufmann er alene med målmand. Han skyder med højben. Og stolpe ind. Det er jo vanvittigt start, det her. Mikkel Kaufmann, han rammer bolden perfekt. Sparker helt ud i venstre side, og så rammer en stolpe ind. Et kvarter gået, Mikkel Kaufmann har bolden igen. Han ligger ind til Mohamed Darami. Mohamed Darami kigger op, ligger et indlæg ind mod Jakob Bruun Larsen, og så skyder han til 2-0. Der er gået et kvarter 20 minutter, og FCK er foran 2-0 over FC Midtjylland. Det er jo helt vanvittigt det her. Fantastisk sat ind med hovedet af Jakob Bruun Larsen, og jeg tror det er Mohamed Darami. Det er Mohamed Darami.
der ligger et fantastisk indlæg ind. Og jeg forstår ikke helt, hvordan Jakob Brun Larsen kommer først på den der, men det gør han. Og det er meget, meget vigtigt, at han gør det, fordi det giver os et mål, som kan være meget, meget vigtigt her. Og det igen, han flyver nærmest ind i den flyvende holdjern, og det er fantastisk det her. Fed start for FC København. 20 minutter spillet. Jakob Brun Larsen ligger en bold. Nej, Jakob Brun Larsen får en bold. Jeg kan ikke se, hvad man får den fra. Han ligger ind mod Jonas Vind, så lige meget, hvor han får den fra, for han ligger ind til Jonas Vind. Og så er det 3-0 til FC København. 23 minutter gået. Fantastisk start. Jeg kan slet ikke sige det nok gange. 35 minutter gået. Jonas Vind får en bold her. Den bliver løbet højt op til her. Og så er han alene med målmanden. Han tager den stensikker med finesse helt ned i højre øren. Jamen, det er jo så smukt det der. Og jeg kan godt forstå, det vi får en 4-0 i første halvleg. Det er jo vanvittigt. At der ikke bliver jublet mere end det der, det er jo sindssygt. Der er cirka kvarter tilbage. Fischer har bolden. Fischer tager bolden. Joachim Andersen kan ikke nå ind. Og så er det Robert Skov, som laver et lidt klodset straffespark, men okay, med kvarter tilbage, og vi får en 4-0, så kan det være lige meget med det straffespark. Vi skulle selvfølgelig ikke have smidt os ned i den tackling, men det er, hvad det er, og vi får et gult kort på det. Det skal nok gå. Det er ikke noget, der skader os mere. Det er Evander, der er sat til at sparke straffe for FC Midtjylland. Og han står klar. Kan Kalle Jonsson redde bolden? Kalle Jonsson, han springer til, ja, lidt til højre, men den bliver skudt helt, eller, han springer til målmandens højre, men bliver skudt til målmandens venstre. Og så er FC Midtjylland altså brugt sig på 1-4, men jeg tror ikke, det gør det helt stort for den her kamp. 8 minutter tilbage. Victor Fischer har bolden, ligger til Rasmus Falk. Rasmus, jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hvis der er tvivl om, hvem der er bedst af FCK og FC Midtjylland, så er der ikke mere. Vi er foran 5-1 lige nu. Og hvis det her, det er sådan, man vinder guldet, så tager jeg hatten af for FC København. Det er jo vanvittigt, det her. Og lad os prøve at se, at det er Victor Fischer, der fører den frem. Ligger den til Rasmus Falk. Lidt først lang første berøring, og så banker han ind. Og gør det altså til 5-1. Og 5-1, det risikerede, eller ikke risikerede, det blev også resultatet. Og det gjorde utrolig meget for vores muligheder for at vinde guld denne sæson. Det er så næsten er umuligt, at faktisk lige skete, folkens. Vi vandt over FC Midtjylland, og kampen efter vandt vi igen, hvor FC Midtjylland smed på point. Det vil sige, at vi begge to ligger på en del førsteplads med 63 point. Vi er kun foran på en bedre målscore. Det vil sige, at hvis vi vinder vores sidste kamp, som er imod Brøndby, så kan vi faktisk næsten kalde os mestre, medmindre de scorer vanvittigt mange mål, og det kommer ikke til at ske, for det er ikke realistisk. Så hvis vi vinder over Brøndby, så er vi mestre, så vi vinder det dobbelt. Det er jo et vanvittigt scenarie, det her. Sådan er jeg sgu frække nok, folkens. Inden dagens kamp imod Brøndby, og faktisk den sidste kamp i Superligaen, der spørger de, om vores hold kan vinde mesterskabet. Virkelig dumt spørgsmål, så selvfølgelig kan vi vinde mesterskabet, og det vil være endnu federe, hvis vi gør det imod Brøndby. Og så er vi altså klar til det, folkens. Den sidste kamp på selve Brøndby Stadion, hvor vi har mulighed for at tage guldet. Jeg sætter alle mine positive tanker til drengene og håber på, at de klarer den og tager den hjem for os. Der går cirka 20 minutter. Jonas Svind har bolden. Tager en lille trækstopper op. Kigger op, tager et skud med finesse, og den bliver desværre værre reddet. Ellers flot skud af Jonas Svind til at starte med. Der er spillet 45 minutter. Mohamed Drami løber ned mod målet. Skud med højben, og den bliver stensikkert reddet igen desværre. Jakob Brun Larsen kan måske nå bolden. Han holder op. Han får den med, Jakob Brun Larsen. Ligger den til Jonas Svind, som skyder, og den bliver desværre blokeret første omgang. Jakob Brun Larsen har den igen, og den, han mister den desværre. Der er spillet 50 minutter. Jonas Svind har bolden. Ind mod Andreas Cornelius. Ind mod Andreas Cornelius, som desværre rammer stolpen. Jeg troede, han scorede til 1-0 der. 55 minutter spillet. Jeg bruger Larsen ikke en bold ind til Andreas Cornelius, som prøver at sakse den, og jeg ved ikke rigtig, hvad der skete der. Carla Sækker spiller sin allersidste kamp. Han får lavet en mærkelig film der. Ligger videre til Rasmus Christensen. Tager et træk, ligger ind mod indlæg mod Andreas Cornelius, som hætter den til 1-0 for FC København. Hvis vi holder det resultat, så har vi altså vundet guld, folkens. Det er jo fantastisk, det her. Ej. Og det igen, ligesom i pokalkampen, det startede ved Carlos Sikker. Det er jeg rigtig godt lide ved det her. Det er en fed målstudens karriere på, hvis det fortsætter. Og så fantastisk hovedstod Andreas Knudsen, som bare banker den ind med hovedet. Jamen ja, det er jo fantastisk. Vi går fra at have haft en lortesæson til måske kunne have vundet. Fantastisk. 65 minutter gået. Brøndby har et frispark. Og det ser ud til, at det ikke Jung, han hopper over den. Jo, Jung sparker, og så sparker. Oj. Det er jo godt for at blive 1-1 der. Det så eddermame ud til at være tæt på. Han sparker over muren. Og så er det godt nok tæt på. Jeg tror, at den er 4 cm 12 eller sådan noget. Det er vanvittigt tæt på. Godt, den ikke gik ind.
Der er 20 minutter tilbage. Vi sender en lang bold op til Persson, vores unge angriber. Han skal score her, og han skyder, og bliver desværre reddet. Ja, målmanden redder den flot. Og så er det sidste tid. Carlos Sikker løber over presser. Og der sker det. Dommeren fløjter af, og FC København vinder 1-0. Og det betyder en ting mere. Det betyder, at FC København er danske mestre. Vi har altså vundet det dobbelt. Det er jo fantastisk, det her. En fed måde at slutte sæsonen af på. En sæson, som så ud til at være meget, meget op bakke, efter vi røg ud af Europa. Og det ligner altså i lang tid, at vi skal kæmpe om en anden eller en tredje plads i Superligaen. Men det er lige meget nu, folkens, fordi vi har vundet Superligaen. Fantastisk! Og I skal selvfølgelig ikke snydes for at se det her fantastiske resultat. Efter den sidste kamp mod Brøndby, så har vi 66 point, og det samme har FC Midtjylland. Men på grund af, at vi har flere mål end dem, altså bedre målscorer, så er det os, der tager guldet. Og derfor har vi vundet mesterskabet i år. Og på topscorerlisten ligger både Jonas Vind og Andreas Cornelius. Men Jonas Vind ligger altså på en førsteplads med 16 mål i 27 kampe. Det er rigtig, rigtig flot. Og så er der Andreas Cornelius, som ligger på en tredjeplads med 14 mål i 22 kampe. Det er jo vanvittigt, det her. Og kigger vi på de spillere, som har flest assist denne sæson i Superligaen, så er det altså FC Midtjyllands Evander, som tager førstepladsen med 7 assist. Dog så har vi en meget, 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 meget delt andenplads, hvor både Rasmus Falk, Jakob Brun Larsen og Jonas Vind er med. Så det er jo vanvittigt flot klaret af vores tre offensive spillere at være så tæt på alle sammen at kunne tage prisen for flest assist. Måske det kommer næste sæson, hvem ved. Og da det nu er sæsonafslutning, så lad os tage et kig på, hvordan de forskellige spillere har udviklet sig den her sæson. Kalle Jonsson er blevet hele 2 rating bedre og nu op på 82. Stefan Andersen er dog gået en hel del ned. Han har mistet 8 rating den her sæson og nu er nede på 41. Vores unge målmand Christian Christensen har steget med 2 op på 68 i rating nu. Robert Skov er steget med 3 og er nu op på 83. Og Ragnar Sigurdsson er faldet med 6 og nu nede på 56. Men Victor Nielsen derimod er steget med 3 og nu op på 83. Joachim Andersen er altså også steget den sæson med 2 og nu er helt op på 85. Det er vanvittigt. Alexander Bar er steget med 7, siden han skiftede til Fulham. Det er jo vanvittigt, det her. Glæder mig til, at vi får ham tilbage. Og så er der Rasmus Christensen, som er steget med 2, så er man op på 78 nu. Jakob Brun Larsen har også udviklet sig, han er steget med 2 og nu er op på 81. Rasmus Falk har også valgt at stige, selvom han er godt nok kommet op i årene, men er steget med 2 og nu er op på 79. James Milner, den gamle mand, han er faldet med hele 5, men vi har stadig forlænget hans kontrakt, og han er på 71 i rating. Og så er der vores kære anfører, Carlos Sikker, som også er steget med 5. Men det er lige meget, fordi han er færdig efter København, og han slutter af på en flot måde. Xavi Simons derimod, han er steget med 3, og nu er på 74 i rating. Og Mohamed Darami, vores egen lille løve, han er steget med 3, og nu er på 80. Det er altså en vanvittig midtbanespiller, vi har fået ud af ham indtil videre. Og så er der Edwin Persson, vores egen angriber, ham den svenske, den unge. Han er steget med 3 nu. Mikkel Kaufmann er desværre ikke steget, selvom han har spillet nogle brandkampe. Vahid Fagir har heller ikke rørt så meget. Og Elias Sørensen, som vi købte som det store nye talent, han er altså faldet med 1. Men Jonas Svind, han holder form og er steget med 3 og nu er på 84. Og Andreas Cornelius er faktisk også steget og nu er på 79 i sin rating. Og udover at vi har vundet The Double, altså både pokalen og mesterskabet, så slutter vi sæsonen af ved at rykke en ungdomsspil op. Det er Liam Lundqvist fra Sverige. Han er 16 år og har altså et potentiale på helt op til 94. Så vi tager chancen med at rykke ham op, og så regner med, at vi leger ham ud i starten af næste sæson. Og det kommer nok ikke som en helt stor overraskelse, men jeg siger det lige alligevel. Hvis styrelsen kommer frem til, at de gerne vil fortsætte med at have os som træner, så vi tager selvfølgelig endnu en sæson. Og med det sagt, folkens, så er vi nået dertil, hvor jeg vil runde videoen af. Jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med. Det her er altså video nummer 15 i den her FCK-serie. Det er helt vanvittigt, hvor mange videoer vi har lavet indtil videre. Og tak til alle jer, som bliver ved med at like og kommentere hver eneste video, og sætter så meget pris på det. Så I må meget gerne fortsætte. Smid gerne en kommentar og et like på den her video. Og så skriv også ned i kommentaren, om I tror, vi kan vinde mesterskabet igen næste sæson. Fordi jeg ved, vi får nogle spillere, som vi får på en forhåndsaftale. Så vi får et vanvittigt FC København-hold næste sæson. Jeg vil ikke trække mere af jeres tid. Igen, tusind tak, fordi I ser med. I er fantastiske. Der er kun én ting at sige. Snes.